Det er for mig, det der. Ej, men det er så ikke til bordet uden lys. Vi har glemt lys. I må lade være. Bare godt. Jeg har bror derude. Øl, 2 øl. Øl, vand eller vin? Øl, vand eller vin? Øl. Er der godt med vand eller vin? Nej, det må vi ikke. Jeg kan godt sige. Jeg skal godt sige, at de får aldrig større omsætning derinde. Nej, aldrig. Det er nok fordi, jeg Har du allerede spildt? Ja, det har Ole. Tjener. Fik vi ikke spurgt dig? Dem? og jeg sagde lige. Dem. Hun er kun i ental, jo. Er du flot? Det går helt op, det vil vi altså bare lige ordne. Og velkommen. Nu er der en aftale, at vi skal mødes. Ikke Det blev en 56'er i stedet for. Den anden var en... tak for mad, tak for mad. Vi siger alle tak for mad. Maden den var super god. Maden den var super god, super god. Maden den var super god. Tykke, tynde, brede, smalle, tykke, tynde, brede, smalle.